Og så er vi live. Skal bare lige have David med ind i liven. Skal vi se her. Jeg kan få ham med. Hej alle sammen, og det er en lille underviser-live med David Troutman, som vi bare lige skal have med ind i den her live, så han kan præsentere sig. Han er der, David Madsen, psykolog online, perfekt. Du var der, sådan. Jeg skal bare lige have dig gå live. Sådan der. Lidt. Du. Yes, perfekt. Ventkameraet her, kan jeg se. Det er så fin udsigt. Ja, tak. Sådan der. Kanon. Hej David. Hej Frej. Godt at se dig. I lige måde. 2 sekunder. Kan jeg lige få den her over på Bluetoothen? Ja da. Fedt. Er den på Bluetooth nu? Bam. Sådan der. Er den der? Nu er den der. Kan du høre mig? Jeg kan sagtens høre dig. Super. Fedt, David. Hvad hedder det? Mega fedt at have dig med her. Mega fedt at have dig med på underviserteamet også. Du har jo allerede været forbi en gang, og det var en kæmpe fornøjelse. Så jeg glæder mig til at være med igen. Jamen, og i lige måde, Frej, det er jo en virkelig fed uddannelse, du har fået strikket sammen. Elsker den der mesterlærer-tænkning. Så godt arbejde. Tak, og du fik jo lov til at lave mesterlærer på mig sidste gang. Det var meget modigt. Ja. Jeg tillod mig lige en lille spontan øvelse. Det var fedt. Det skal du endelig gøre igen. Det var det studerende godt. også lige med. Ja, fedt. Det er godt. Men David, jeg starter bare lige med at introducere dig lige kort her, og så tænker jeg, at vi kan snakke ind i alt det her med tech og trivsel, og hvorfor er det vigtigt og så videre, ikke? Yes. Cool. Men du er autoriseret psykolog, og har haft mere end 10.000 psykologsamtaler med børn, unge og deres forældre om deres digitale medieforbrug blandt andet. Du afholder desuden en lang række foredrag om temaet fysisk og mental sundhed og sammenhængen til skærmforbrug, og du er hyppigt brugt af medier som ekspert på området. Ja. Derudover har du en 2-årig efteruddannelse i ACT, Acceptance and Commitment Therapy, Ja. som er en effektiv og målrettet metode til at understøtte det gode og sunde liv og mindske uhensigtsmæssige livsmønstre. Jeg ved, det er også noget, det du bruger, når du også arbejder med forældre i forhold til at hjælpe deres børn med det her. Er det ikke rigtigt? Jo, man kan sige hele, rammen for alt, hvad jeg laver, er i virkeligheden baseret på mange af de her principper inden for Acceptance and Commitment Therapy. Og så kan man så sige, så det jeg så har bygget på, det er min viden omkring teknologi, og hvordan det kan være forstyrrende for den måde, vi jo i virkeligheden ønsker at leve vores liv, og med alle de mennesker, der betyder noget for os. Så rammen for det hele, den er bygget på Acceptance and Commitment Therapy, og faktisk også narrativ teori og praksis. Yes, det giver mening. Og vil du ikke bare lige starte med at sige, David, noget om, hvorfor er det overhovedet vigtigt at beskæftige sig med det her område? Hvorfor er det overhovedet vigtigt, at forældre på en måde også får nogle redskaber og indsigter, som skal hjælpe dem med at hjælpe deres børn med at navigere i hele det her medielandskab? Jamen, altså, først og fremmest så tror jeg, det er vigtigt. Jeg tror, de fleste forældre kan mærke, something is rotten in Denmark. Vi ligger på hver vores telefon, på hver vores værelse, og gradvist så sker der jo det, at over tid så begynder kontakten at blive mere løsrevet, og det gør ondt på alle forældre. Og mange forældre er godt klar over, at de her teknologier her
har en meget, meget forstyrrende funktion i forhold til det familieliv, de ønsker at tilbyde deres familie, men også det børneliv, de ønsker at tilbyde deres børn. Det jeg tror, som er væsentligt, og for os fagpersoner, vi har sådan en ret unik mulighed her, fordi selvom de fleste forældre godt er klar over, at der er et eller andet her, som ikke er, som det skal være, så er det svært ligesom at finde ud af, hvad skal de så gøre, hvad skal de sige, hvor meget skal de forhandle, etc. Og de har brug for nogle fagpersoner, som har noget viden omkring de her teknologier, og hvorfor det er, at de på mange måder jo er designet til at rive os fra hinanden, og ikke forbinde os, selvom det er det, de prøver, og det er det narrativ, de prøver at sælge. Så de har brug for nogle fagpersoner, som fortæller dem helt præcis, hvad er det, de skal sige, hvad er det, de skal gøre, fordi at mange forældre, de er sådan, og familier er sådan lidt, de ved ikke, hvor de skal kigge hen. De har brug for et eller andet anker, de kan holde sig til, når de er i dialog sammen, både forældre internt, men også forældre og barn imellem. Så de har brug for nogle fagpersoner, som der tør at sige, det her det er den retning, som giver mening, baseret på alle de ønsker og værdier, I har som familie. Det giver vildt god mening. Og vil du ikke bare lige, altså nu siger du allerede noget omkring det her med viden om de her teknologier, altså noget der jo også har slået mig i møde med de her teknologier med mine børn, og noget som jeg i den grad ved, mange kommer til at slås med, det er jo, at de er enormt forførende. Ja. Altså det er virkelig svært for virkeligheden at konkurrere med meget af det, der ligesom foregår inde på de her telefoner, tablets og så videre. Altså, hvad er det for nogle, hvordan kan det være, og det er måske et nemt spørgsmål at svare på, hvorfor er det er så forførende? Hvad er det ved det univers, der på en måde gør, at det er så svært for børn at løsrive sig fra, og som måske også lige præcis af den grund kræver en voksenregulering? Og du siger faktisk noget her, som også er meget væsentligt, for nogle gange så kan man sige, hvorfor sidder vi på Instagram og laver den her? Jamen, vi er voksne mennesker, vi har en impulskontrol, vi har en veludviklet impulskontrol, der gør, at vi i en vis grad har nogenlunde en idé om, at nogle gange så det, der tilfredsstiller noget lige nu og her, er ikke det, der giver mening at gøre, og det, der giver mening at gøre noget, der kræver noget af os, men så er vi villige til at lave den investering. Vi har den impulskontrol, og den er jo veludviklet gennem de første 25 leveår. Den har børn ikke. Derfor er der en kæmpe stor forskel på den måde, som børn bliver sådan indrulleret i de her teknologier, og den måde vi voksne. Og vi voksne, vi har svært ved at balancere vores digitale liv med vores analog. Og så skal vi bare vide, hvis vi har svært ved det, så er det en fuldstændig umulighed for vores børn og unge. Altså grunden til, at de jo er så forførende, de her teknologier, det er, at de er jo bygget op omkring adfærdspsykologi. Det er jo ikke sådan en naturlig udvikling af teknologien, så pludselig så det sådan her ud, fordi det var bare sådan en slags evolutionær måde, som teknologien udviklede sig på. Der er jo nogle menneskelige beslutninger om, hvordan de her teknologier skal fungere, og nu er det sådan, at der er en markedslogik, som ligger bag alle de her teknologier, som afkræver vores tid og opmærksomhed for, at de kan tjene penge. Og når man har en teknologi, der afkræver ens tid og opmærksomhed for at tjene penge, så vil man jo gøre alt for at få folk til at blive siddende så lang tid som overhovedet muligt på de her platforme, få dem manipuleret tilbage til platformen, selvom de faktisk måske har et ønske om at gå ud i verden og gøre en masse andre fede ting, så er der blevet implementeret en masse eller installeret en masse af det, man kalder dark patterns. Og et dark pattern betyder bare i al sin enkelhed, at de får mennesket eller brugeren til at have en adfærd, som ikke er i overensstemmelse med det, de ønsker, som vedkommende har. Så det bliver sådan et slags manipulerende design, som både fastholder os på platformen og manipulerer os tilbage. Og der er jo talrige eksempler. Vi kender Skinnerboksen. Det er jo et godt eksempel. Det er jo en 100 år gammel adfærdspsykologi med en adfærdspsykolog, der prøvede at få en rotte til at stå og trykke på en pedal meget længere tid, end rotten egentlig havde behov for, fordi den var faktisk blevet mæt, så de belønninger, den fik, var ikke længere. Jeg vil ikke lige forklare det, David, for det synes jeg også var ret illustrativt, det der eksempel med den der rotte, altså, og så sætte det op imod nogle af de spil, der benytter sig af samme mekanisme. Jo, det kan jeg godt. Altså, for 100 år siden, der havde vi en adfærdspsykolog, der hed B.F. Skinner. Og B.F. Skinner var jo vildt interesseret i at se, om han kunne styre, hvad folk gjorde med deres liv. Altså han ville styre adfærd. Og det han gjorde, som ligesom sådan for at lave et eksperiment, så lavede han en trækasse, hvor han installerer en lille pedal. Og der ligger han så den her rotte ned.
og ser jo, hvad gør sådan en rotte, der kommer ned i et ukendt miljø, og den prøver selvfølgelig at finde ud af, hvor den er henne. Og på et tidspunkt, så kommer den til at gå ind i den her pedal her, og nu bliver den så belønnet for den adfærd, fordi den får en godbid. Så det lærer rotten ret hurtigt. Den begynder at associere det at trykke på pedalen med det at få en godbid. Så det han kan se, han kan tage den her rotte og lægge hen i en tilsvarende boks, og så begynder rotten sådan helt resolut at gå hen og trykke på pedalen. Men der sker jo det, der sker for alle mennesker og dyr, det er, at på et tidspunkt bliver den her rotte jo mæt, og så er det ikke længere en belønning for den at få den her godbid. Og så installerer han noget, som er ret interessant, og det vi kan se, der er mølet ud over næsten alle de tjenester, vi bruger alt for lang tid på hver dag. Han installerer nemlig det, han kalder et varieret belønningssystem, hvor rotten ikke ved, om den får 1 godbid, 10 godbider, 100 godbider, eller ingen godbider overhovedet. Og det han så, det var, at rotten den stod og trykkede på pedalen. Nu bliver den mæt, men i stedet for at stoppe med at trykke på pedalen, så fortsatte rotten med at trykke på pedalen. Det vil sige, at med det simple greb, altså at man ikke ved, hvad der kommer i den næste belønning, så kunne Skinner erstatte et fysiologisk behov for mad med et psykologisk behov for at se, hvad der kommer i den næste belønning. Og det er jo denne her Skinner-boks her, som i virkeligheden er den adfærdspsykologi, som ligger lige under overfladen på alle sociale medier, alle spilplatforme, fordi de her platforme her kræver vores opmærksomhed for at tjene penge. Og hvis du vil have et illustrativt eksempel, så kunne det jo være for eksempel det, at man sidder og spiller Counter-Strike, så får man adgang til nogle af de her kasser, de her lootboxes her. Hvad har indeholdet de her lootboxes? Jamen de indeholder et eller andet skin, det kan være et maleri, det kan være et eller andet, det er en særlig kniv, så man fortsætter med at spille, fordi man aldrig rigtig ved, hvad der kommer i den næste lootbox. Eller et andet eksempel, som er også meget illustrativt, det er, hvis man for eksempel spiller sådan et RPG-spil, et roleplay games-spil som Diablo. Så hver gang man sidder og trykker på sin mus, så slår man med sin avatar. Og der kan man så sige, hvad er museklikkene i Skinner-forsøgene? Det er selvfølgelig pedalen. På et tidspunkt løber man ind i en stor boss. Der skal man virkelig slå meget på pedalen, og på et tidspunkt så nedlægger man den her store boss, og hvad gør bossen? Den dropper nogle items, så man får måske en ny amulet, der gør, at man bliver hurtigere, stærkere og bedre. Så, og hvad er bossen her? Det er jo den varierede belønning. Og hvis jeg skulle sige det samme i forhold til sociale medier, så er det jo likes, det er videredelinger, og den her logik her er så også begyndt at læse sig ind i læringsplatformen, hvor man kan se for eksempel sådan noget som matematikfæsser, hvor man sidder og får nogle regnestykker til at gå op i matematik, så får man nogle stjerner og så videre, så man får hele tiden de her positive reinforcement, fordi det forstærker en adfærd. Og problemet er jo så, når det forstærker en adfærd, som er på bekostning af noget, som er vigtigt. Og det er jo der, jeg tror, at vi alle sammen sidder i en Skinner-boks, og det koster på vores søvn, det koster på vores relationer, det gælder voksne, forældre imellem, det gælder forældre og børn, og det gælder børn imellem. Fordi der simpelthen er nogle designs, som på en eller anden måde afkræver, at de bliver siddende. Det giver sindssygt meget mening. Så det der med det, du siger, det er, det jeg hører, du siger, det er det her med, at de mennesker, adfærdspsykologer, gætter jeg på, hjerneforskere, eller hvad der ellers er folk, der sidder bag mange af de her forskellige platforme, eller under hjælper med at udvikle dem, de udnytter altså nogle svagheder i den menneskelige konstitution, altså og kommer rundt omkring, altså der hvor vi er der svagest og mest sårbare, det er der på en måde bliver sat ind. Fuldstændig rigtigt. Det er jo ikke IT-ingeniørerne, der har designet det her. IT-ingeniørerne, jeg plejer at sige det sådan, IT-ingeniører er gået sammen med adfærdspsykologer og neuroforskere for at lave sådan en slags digitalt Alcatraz, der er fuldstændig umuligt at slippe ud af. Og der kan man sige, det der jo er så vanvittigt ved det her, Frej, nu ved jeg ikke helt, hvor gammel du er, men jeg går ud fra, at du måske sådan er i start 80'erne, eller sådan noget, eller fra start 80'erne. Ja. Og det der er så vildt, det er, at alle de her platforme er faktisk vores årti, der har bygget dem. Altså hvis vi kigger på Mark Zuckerberg, 1984, Sam Altman, der har lavet OpenAI, 1985, TikTok, Snapchat, Instagram, Pokémon, det er alle sammen de her 80'er børn. Og det der er interessant, det er, hvad gjorde vi? Vi uddannede os. Vi blev virkelig højt uddannet, blev adfærdspsykologer, læger, vaneeksperter og IT-ingeniører. Og en kombination af den
konstellation af mennesker er bare en virkelig, virkelig vild cocktail i forhold til at styre menneskers adfærd. Og der kan man bare sige, det der så bliver den helt store risiko, det er det børnenes verden? Nej, det er ikke børnenes verden. Det er vores verden, som børnene har svært ved at slippe ud af. Ja. Og det er jo derfor, de har brug for netop forældre og voksne omkring dem, som er i stand til at sætte nogle retningslinjer, hvor de kan bruge teknologierne, når det giver mening, men ikke bliver forbrugt af teknologien, når det er teknologien, der ønsker at bruge dem. Det giver sindssygt god mening, og jeg tror, du siger allerede noget, der var vigtigt i forhold til, det synes jeg lige, vi skal omkring nogle af de omkostninger, det jo også har. Altså du siger selv de her omkostninger, der handler om nærværet i vores sådan, relationer med hinanden. Du siger noget omkring søvn, altså hvad det kan have af pris der. Og så sagde du også noget andet interessant, jeg blev mærke i, da du var og underviser, så det var det her med, frustration, altså det her med, at hvis du skal lære et eller andet i dag, og det gælder jo uanset om det er et fag, du har på din skole, eller det gælder et musikinstrument, eller det gælder whatever, noget sport, eller hvad det nu er, så er der en frustration indbygget i den læring. Altså det er ikke, man kommer ikke sovende til det. Og der er et eller andet med de her spil, hvor de på en måde manipulerer lidt med den her frustrationstærskel. Altså det er totalt om det her med, at det er som om, at man aldrig helt får lov til at føle den samme form for frustration. Vil du ikke prøve at sige noget om det, David? Det synes jeg også var ret interessant. Jo, altså hvis vi kigger på, hvad vi ved omkring vores, vores læring, altså vores indlæringsevne og vores motivation for at gøre noget som helst, så skal vi jo igen kigge lidt ind i, hvordan er vi mennesker bygget, og hvad vi er bygget til. Vi ved jo, at over sådan et homo sapiens tid på den her klode her, så har vi jo levet i sådan en, man kan sige sådan en begrænsende klode, hvor vi ikke havde adgang bare til at gå ned og købe mælk og Ben & Jerry's og kød nede i supermarkedet. Vi skulle ud og gøre noget for at få de ting, der i virkeligheden sikrede vores overlevelse. Og vi mennesker er gearet til overlevelse. Og når vi er gearet til overlevelse, så betyder det også, at vi skal ligesom motiveres for at have en adfærd, som sikrer vores overlevelse. Og der har vi jo et fantastisk indlæringshormon her, som der hedder dopamin. Fordi det her indlæringshormon her, det er i stand til at skabe, altså det er jo noget, der er i stand til at gøre, at vi lærer, at en given adfærd er attraktiv for vores overlevelse. Det er også noget af det, der gør, at vi bliver motiveret for en given adfærd. Og så samtidig, fordi det her det er ikke en neurotransmitter, det her det er faktisk en neuromodulator, fordi den har mange funktioner. Den har også noget at gøre med for eksempel vores bevægeapparat, hvilket også giver mening, hvis man kigger på det i sådan et evolutionært perspektiv, fordi alt hvad der ligesom sikrer min overlevelse, krævede også, at jeg kunne bevæge mig hen imod det. Så det giver ret god mening på den her måde her. Men det vi kan se omkring for eksempel alle de her naturlige belønninger, altså de naturlige belønninger, som vi kan sikre vores overlevelse med, for eksempel at gå ud og nedfælde en hjort, det kræver noget af mig. Det kræver, at jeg står op, jeg går ud og løber en lang tur, fordi den her hjort her, den skal altså nedlægges. Jeg skal skære den op, og jeg skal have lavet brænde og lavet et bål, og så stikke noget mad, og så får jeg endelig en belønning. Men det har krævet sindssygt meget, og den her belønning her skal jo gerne motivere mig til at gentage den adfærd igen ret hurtigt efter, så jeg ikke er fuldstændig tappet for energi. Og det vi så kan se, det er sådan det, man vil kalde den naturlige belønning, ifølge Anna Lemke, som er den førende forsker inden for dopamin i verden. Hun siger, at der er de her naturlige belønninger, hvor der er iboende en friktion. Og så har vi så fået en moderne verden, hvor vi ligesom har fjernet al friktion. Det vil sige, at vi kan egentlig belønnes, vi kan blive anerkendt i den digitale landsby, og derved få den her oplevelse af, at vi bliver sikret vores overlevelse, fordi vi er inkluderet i fællesskabet. Vi kan level op i vores computerspil, vi kan få, der er fanfare, der er guldmønter, der rammer os vores inventory, der er lootboxes, vi åbner en masse sådan belønninger, som egentlig ikke kræver rigtig noget af os. Og man kan sige, at det der jo så sker over tid, hvis vi har en masse sådan belønnende adfærd, men som ikke har nogen friktion iboende i sig, så hjernen den vil altid søge at komme i sådan en form for ligevægt. Og det den så gør som modsvar mod mange af de her unaturlige belønninger, friktionsløse belønning, det er at den begynder at lægge sin egen friktion ind. Og det som hun siger, som kan være en af friktionen, det er craving efter mere. Og hvis man så fortsætter med bare at fylde på med flere belønninger, som ikke kræver noget af os,
jamen så begynder hjernen faktisk at skal sætte yderligere friktion i. Og hvordan kan det se ud? Jamen det kan faktisk ligne stress, ængstelighed, etc. Så i kraft af, at vi har sådan en adfærd, som egentlig ikke kræver noget af os, men hvor vi bliver belønnet på baggrund af en friktionsløs adfærd, jamen så begynder hjernen faktisk at modarbejde den, hvad skal man sige, den trivsel, vi jo egentlig ønsker for os alle sammen. Ja, det er vildt store ting, mand. Det må man ser jo nu, at et gennemsnitligt ungt menneske mellem 11 og 19 år sidder i gennemsnit et sted mellem 5,5 og 6 timer om dagen på henholdsvis enten sociale medier, hvis det er piger, og gamingplatform, hvis det er drenge. Så det er jo, man kan sige, ud af et liv, hvor vi har 24 timer i døgnet, er det jo også en stor portion af vores liv, som går ind i de her skinnerbokse. Så selvfølgelig har det også en afledt effekt på den måde, vi er i verden, tænker jeg. Ja. Jeg tænker også nogle gange, det ved jeg heller ikke, om det er påvist, men jeg har sådan en forestilling om, at altså, vi snakker også meget om børns og voksens, for den sags skyld, evne til selvregulering i dag, og jeg tænker nogle gange, det der med, at man hele tiden er i kontakt med noget, som hele tiden tager ens opmærksomhed væk fra det, der sker inde i mig selv i virkeligheden, og ud i det ydre, altså det her med at kunne være med sig selv, og være med sine egne følelser, og rumme sine egne følelser, altså være i sammenhæng, hvor man opøver den evne, altså sidder og keder sig, tænker jeg sådan helt banalt også nogle gange, og lade den der kreativitet opstå, som kommer af for eksempel bare at sidde og kede sig. Altså det er jo også, jeg bliver også nysgerrig på, om det er sådan nogle evner, fantasi, altså er det sådan noget, der også bliver udfordret, når man er rigtig meget i de her digitale universer? Jamen, og jeg tror egentlig, der begynder at pible mere og mere forskning frem, som netop også kommer ind på det her, og på mange måder giver det jo meget god mening. Altså vi har jo sådan en hjerne, som er en til en et produkt af de psykologiske og sociale stimuli, den får. Og det er klart, hvis det er meget repetitiv stimuli, med meget sådan evalueringer af mennesker udefra, og man evaluerer rigtig mange mennesker ude i det her store verden. Vi ved også, at vi mennesker, vi er jo gearet til en til få, det vil sige, at vi kan forholde os til landsbyen i en moderne sammenhæng. Vi kan forholde os til vores klassekammerater, måske vores parallelklassekammerater, måske en enkelt skole, udover det, og så vores hvis vi går til en eller anden, har en eller anden foreningssport, vi også går til, kan vi også forholde os til dem. Det man jo åbner op for, når det er, man åbner op for det her, det er jo en til rigtig mange, fordi pludselig får du adgang til hele verden, og derfor skal du evaluere til hele verden, og du evaluerer på baggrund af, hvad alle andre gør, dit eget liv. Og så kan man sige, noget af det vi også kan se, der er med de her teknologier, det er udover at de her designs her i sig selv kan være problematiske, fordi der opstår sådan en slags oplevelsesmæssig undgåelse. Der er nogle oplevelser, vi simpelthen ikke får med, fordi vi kommer til at sidde på de her platforme. Så har vi jo også mulighed for at få en indre undgåelse, altså der er et indre liv, vi ikke får lov til i virkeligheden at stifte bekendtskab med, fordi vi søger ind i et andet univers med en anden bevidsthed, med en anden consciousness. Altså, og det er klart, hvis vi er inde i et andet univers med en anden bevidsthed, med et andet følelsesliv, så er det klart, så har vi jo ikke adgang til vores eget. Og det er jo her, man snakker om de her teknologier som sådan en emotional avoidance, hvor man i virkeligheden kan søge tilflugt, hvis man har en svær tanke eller følelse, eller man er trist, man er nervøs, man oplever kedsomhed, som også er en svær tanke og følelse. Så kan man søge tilflugt og ligesom få lettet eller dulmet de her tanker og følelser. Man kan få kedsomheden ved at forsvinde ved at se alle mulige fjollede, lidt meningsløse, let nuttede videoer, eller man kan få sin nervøsitet dulmet ved at sætte sig ned og spille noget Fortnite i et trygt miljø. Man kan få sin tristhed dulmet. Problemet er så, at når man kører ind i den her emotional avoidance, som er sådan en rundkørsel, hvor vi egentlig bare søger undgåelse fra nogle svære tanker og følelser, så alt det, der er helende, alt det, som der i virkeligheden er krævet for, at de her svære tanker og følelser, de på en eller anden måde kan rummes af os mennesker, det udebliver også, fordi vi er så langt væk fra dem. Og når vi så lige pludselig kommer ud til dem igen, så har vi måske holdt dem lidt nedenunder vandet, lidt ligesom sådan, hvis man forestiller sig sådan en badebold, man holder ned under vandet. Når man så lige pludselig ikke holder ved længere og giver slip, så badebolden den springer jo op med endnu større intensitet.
Og lidt på samme måde fungerer vores følelser jo. Hvis vi hele tiden søger væk fra dem, søger undgåelse fra dem, jamen så bliver de ikke nemmere at være med, når man så endelig kommer i kontakt med dem. Og det er jo der, hvor man kan se det her, altså nervøsitet, som jo er en fuldstændig almindelig, grundlæggende menneskelig følelse, kan jo udvikle sig over et kontinuum til faktisk at blive lidelsesfuld og funktionshæmmende. Så lige pludselig kan jeg slet ikke være sammen med min nervøsitet. Og det betyder, det begrænser mig jo så også i at gå ud i nogle områder, hvor nervøsiteten rent faktisk kommer i spil, fordi jeg er så uvant med at være med min nervøsitet. Så lige pludselig begynder jeg faktisk at miste fysisk land, jeg kan betræde, fordi jeg simpelthen er ude af stand til at rumme de svære tanker og følelser, der er koblet til det. Og det man kan sige, det er, at der er jo mange former for undgåelsesadfærd i den her verden. Altså der er nogen, der spiser Ben & Jerry's, der er nogen, der drikker rødvin, der er nogen, der ryger en cigaret. Forskellen mellem de her teknologier og, hvad skal man sige, mere analog emotional avoidances, det er, at de her teknologier, de har en iboende evne til at fastholde os. Og hvis vi så bliver fastholdt i en undgåelsesadfærd, så bliver det endnu sværere at slippe ud. Og igen her, der har vi fagpersoner en unik mulighed for netop at sikre, hvordan kan vi etablere et miljø, hvor vedkommende er i stand til at rumme det, der er svært, længe nok til faktisk at gå ud i verden og gøre det, som er vigtigt, frem for bare at køre rundt i sådan en digital emotional avoidance. Det giver vanvittig god mening. Og det, det nu er faktisk ved at være gået en halv time allerede, David, så tiden går hurtigt. Det gør det, men må jeg ikke bare lige sige, Frej, jeg er mega glad for at være med på din uddannelse, og jeg synes, at det her det er et perspektiv, som jeg tror rigtig, rigtig mange familier, de går og bokser med, og det der med at ture og kunne åbne for den samtale, fordi man føler, at man har en indsigt og nogle værktøjer at trække på. Jeg tror det er godt set af dig. Så tak for invitationen, og vide, at jeg er meget ydmyg omkring den rolle, jeg har fået. Jamen, det er der ingen grund til at være. Det gør du simpelthen suverænt godt. Og jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt, og jeg ser jo det er rigtig vigtigt, fordi vi er op imod noget her, som har stærkere kræfter, end de fleste er klar over, og derfor er der også brug for en meget sådan markant, er helt sikker på, regulering i forhold til det. Og jeg tror også, og det er jo også noget, du var inde på, at der er noget omkring altså nogle politiske beslutninger i forhold til det her, fordi det kan være meget svært, også fordi de sociale omkostninger kan være meget store, hvis man har meget markante holdninger til det i i en klasse for eksempel, hvis de andre gør det på en anden måde. Og der kan det også være vigtigt, at man får et sprog i en klasse jo for, hvordan kan vi snakke om det her sammen med hinanden, sådan det ikke bliver hver enkelt forælder, der skal sidde og beslutte, hvilke lokale løsninger er det, vi skal træffe her. Men alt det kommer du også til at snakke meget mere om, når du kommer på Gro. Men jeg tænker lige at åbne op for, at hvis der er nogle spørgsmål, dem der sidder og ser med derude nu, så kan de måske lige komme et enkelt spørgsmål, inden vi runder af herfra. Og så skal jeg se, om jeg kan finde ud af at køre rundt i alle de her... Og du må lige, Frej, fordi jeg kan faktisk ikke se noget på min skærm. Jeg sidder bare og kigger ind i en sort telefon, så du må lige læse dem op for mig. Jeg lover at læse dem op. Jeg skal nok, skal bare lige have den her kørt ned. Så hvis der er nogle spørgsmål til David, så er det som sagt rigtig hjertelig velkomne. Nu skal vi se her. Nej, det ser ud som om det bare giver super meget mening. Det er jo rigtig, rigtig godt. Men bare lige, hvis jeg så lige kan sige en sidste ting, det du siger, fordi jeg tror, du har fuldstændig ret, at det her, da jeg startede med at ligesom kigge ind i de her teknologier og deres effekt på vores væren i verden, så jeg det her som et individuelt anliggende. Men det er det ikke. Altså det her, det er et kollektivt anliggende, og vi har alle sammen noget, vi skal gøre. Fordi hvis jeg lige må citere Chris McDonald her til slut, så vil jeg citere ham for at sige, fiskenes vand er forurenet. Det giver ikke mening, at vi skal lære fiskene at svømme i forurenet vand. Vi skal rense vandet for dem. Og det kræver, at alle vi voksne, vi på en eller anden måde er i stand til på en eller anden måde at afkommercialisere barndommen igen, fordi det har barndommen fortjent. Det er familier har fortjent.
Det giver vildt god mening. Og hvad hedder det? Jeg vil egentlig bare sige herfra, hvis man gerne vil have igen nogle tips til, eller hvad hedder det, er nysgerrig på, hvordan man kan være med til også, og hvad hedder det, få det vand mindre forurenet, så er man som sagt velkommen på uddannelsen, hvor man kan se meget mere til dig. Og jeg ved også, at du underviser i andre sammenhænge, David. Altså I har også den her, vil du ikke bare lige sige kort, I har også en uddannelse sammen med Imran, og måske vil du lige Ja. kort nævne noget om den også. Det er seminar.dk, som har lavet en digital uddannelse, hvor man kan blive certificeret vejleder i digital sundhed. Og der er vi Mi Øenslager, som sidder i Trivselskommissionen og Etisk Råd. Vi er Aida Bikic, som er Ph.D. og forsker for Syddansk Universitet og forsker i skærmtid og ADHD. Og så er vi Imran Rashid, som er speciallæge og tech-iværksætter, og Marie Brikstofte og mig selv, og så Cecilie Federspiel, som også er læge. Og det kan man læse meget mere om på seminar.dk. Det kan man nemlig. Stærkt, David. Mega fedt. Jeg er så glad for at have dig med, og jeg ser totalt meget frem til næste gang, vi skal ses. Det gør jeg også, og tak for snakken. Selv tak, David. Vi snakkes. Det gør vi. Hej då. Hej.